Rikke og Trine skal bevise, at de fortjener en plads blandt de 9 live-deltagere. Og jeg drømte faktisk om det i nat, at vi kom til live-shows. Så faldt vi så bare lige ned ad trappen, men nu er vi nået så langt, så vil man jo gerne lige have det sidste med. Vi gør i hvert fald, hvad vi kan for at komme videre. How come we never came closer when all the stars were aligned? I thought we had a moment. I dream of dreaming dreams of her. In twilight she's a constant blur. The picture's clear, now still fact. She's fiction. Jeg kan simpelthen så godt lide at høre, når I synger. Det lyder simpelthen så dejligt, når I synger. Det er ikke en helt nem sang. I mester det ret godt, det med at have den lidt stille inderlighed, og så samtidig kunne trykke lidt på speederen og give den lidt mere gas. Det lyder godt. I ser glade ud. Ja, det gik sgu okay. Jeg tror, vi er ved at lære dem lidt bedre at kende, at det her er bare noget, de virkelig gerne vil. Ja.